Så vi starter nu 17:30. Så velkommen. Og jeg vil gerne invitere min forening, som hedder Ensom Os, og det er det eneste mandeforening her i Odense. Vores formand, Arnold Kaldo. Værsgo, Arnold Kaldo. Og det var vores formand. Så det næste, jeg vil gerne invitere fra København, vores gæst, Tokil Hassan Buhari, som er think tank eller spokesperson for Fri Grønne. Værsgo. Og det næste, jeg ved ikke, om jeg udtaler korrekt, Hisham, som er kandidat på Sjælland fra parti Fri Grønne. Værsgo. Og til sidst, vores ærgæster, som er formand for parti Fri Grønne, Fri Green. Værsgo. Og ligesom det står i relation, det er to dele. Den ene det er præsentation af formand for Fri Grønne. Han fortæller lidt om sit parti, om sig selv. Og anden del, det er så spørgsmål og svar, som vi kan stille til vores formand. Og når vi så er færdige med det her, så håber jeg, at der er mad på vej. Så spiser vi sammen, og så snakker vi lidt sammen. Så jeg kan se, at der er rigtig mange, der møder op, og det er forskellige nøglepersoner fra forskellige foreninger her i Odense, blandt andet vietnamesisk forening og pakistansk forening, og så er det også, jeg er også glad for, at vores venner fra somalisk forening og Al-Faqa, for så har vi også vores byrådsmedlem, som altid kommer til vores arrangement, som når vi inviterer vores byrådsmedlemmer, så kommer han. Så tak. Nu giver jeg over til Sekretær Sadiq, så han kan præsentere. Værsgo. Kære sammen, lad mig starte med at takke vores værter i dag, Khalid Hassan og resten af holdet, en som os. Det er en ære for mig at stå heroppe i dag. Jeg var her for noget tid siden, og I er en mindre by end København, eller en mindre region end vi er, men I er organiseret, og I har et godt håbmod og en dedikation til sagen, som jeg altid har værdsat. Jeg er lidt syg i dag, så bær over med, at jeg hoster, og bær over med, at jeg måske ikke lyder helt så skarp, som jeg burde lyde. Fra København har jeg både Asser med, Daniel, som står derovre, som er vores kandidat, og I kender ham sikkert også fra Gades Parlament. På samme måde, der har jeg min særlige rådgiver, Hassan Shah, sammen med, og min rådgiver, Mujib Qurashizad. Og vi har også Community Forums chairman med her i dag. Jeg vil egentlig gerne starte med at spørge jer. Er der nogen her i publikum, der kan fortælle mig, hvor mange børn i Danmark, der fødes uden et dansk pas? Hvad er tallet? Er det hver andet barn? Er det hver 4 barn? Er det hver 18. barn? Er det hver 22. barn? Der fødes børn hver dag, udstillet for det i Danmark.
Er der nogen her i publikum, der vil fortælle mig, hvor mange børn, der fødes uden et dansk pas? Nej. Okay. Hver 10. barn, der fødes i Danmark, fødes uden et dansk pas. Det vil sige, et barn ved navn Mohammed Ilyas Jibril, hver 10. barn, der fødes i Danmark, fødes uden et dansk pas. Så i dag er Jibril født, og Noah er også født. Født på det samme hospital, født på det samme tidspunkt, men jeg fortæller jer, at begge de her børn kommer til at have 2 vidt forskellige livsmuligheder, fra de små børn til de voksne. Hvis begge to er født i Vollsmose, og når de bliver 16 år gamle, og laver en drengestreg, så bliver de taget, for eksempel politiet eller de sociale myndigheder. De får ballade, det har konsekvenser, men Noah, han efterfølgende tager en uddannelse, han bliver ingeniør, han arbejder 20-15 år, og han kan godt stille op til et folketingsvalg, fordi han har dansk pas.